Godmorgen derude i de smukke hjem. Velkommen til. Vi står, lige ved et busstoppested og venter på en bus. Mm. Er det tidligt, Rasmus? Det er rigtig tidligt, selvom klokken faktisk er været 28 eller sådan noget. Ja, 28. Det er tidligt, når man er weekend og skal op. Hvornår kommer bussen til her? Den kommer lige om 2 mil. Så skal vi mod Nyborg for at tage et tog fra Nyborg til København. Og så skal vi fandme noget hygge i Tivoli i dag. Det bliver sådan en rigtig, rigtig, rigtig chilleren dag. En rigtig mormor-muffer-dag. Mormor-muffer-dag. Uden mormor-muffer. Kan I hygge jer? Vi ses i næste klip, hvor bussen ankommer. Okay, jeg kunne slet ikke vurdere afstanden der. Jeg troede, den var så fucking tæt på. Ej, hvor det dumt. Kom hedebus. Der er også tit, hvor jeg sidder inde i busskuddet, så går jeg ud allerede, når jeg bare kan se den helt op på hende. Ja. Ja, det er bare det ældste mit fortal, det der. Nå, jeg troede... Og lovede ham computer, han aldrig nogensinde fik. Jeg tror, det nok går. Hvad sker du? Jeg føler mig altid, jeg er så afslappet. Ja, det synes jeg, det er ikke, fordi det er anstrengt. Så vi kommer til København med toget. Nu skal vi hen af mod Tivoli snart. Og hygge. Og have det mega lækkert. Jeg ved det ikke. Lad os have, Kasper. Hej. Er du klar til Tivoli og op og bruge en masse forlystelser? Selv. Ja. Det er rart at have handsker på, når man skal vlogge. Ja. Så vi kommer ind i Tivoli. Og nu skal vi chille rundt og have det hyggeligt. Og nyde livet. Og måske prøve nogle forlystelser. Jeg er ikke lige så fan af dem, men det må, jeg må lige se, om jeg kan overvinde mig selv til at gøre det. Men her er der noget flot snit noget. Det er meget hvidt, men flot. Det kan være, at det bliver nødvendigt, når man har glemt sine handsker derhjemme. Ej, det ser lækkert ud. Ringede du til Chris? Ja, man tog den ikke. Vil ikke hjem? Kom bare, hvor du er. Er du klar, Jonas? Nej. By using the switch above your head between the loudspeakers. Sygt kogeren og nøjeren tur, det her. First in his royal house, Warden Er du klar, Armin? Så forelsker han sig af prinsessen og laver en masse ballade. Ja, det er sådan en historie, jeg fortæller. Det tror jeg, hva'? Men ellers bliver det. Fucking hater det. Nu har vi lige gået rundt herinde i Tivoli lidt, og jeg tror faktisk, at vi er fast besluttet os for, at vi skal ind og have noget at spise et eller andet sted. Fordi at vi er ved at være sådan lidt halvhunger. Er du også sådan? Nå, venter du. Er du sulten? Ja, for helvede. Ja? Skal vi ikke bare gøre det så? Jo, hvad er det IQ, han snakker lidt om. IQ! IQ! Hallo, hvad så, man? Spise nu. Ja, vi skal i hvert fald ind og have noget lækker burger, eller måske bare en lille godbid, inden vi skal spise hovedmiddag i aften, tænker jeg. Ja, det er lækkert. Er det ikke rigtigt? Det er lækkert. Det er også for koldt at være udenfor. Simpelthen for koldt, især hvis man ikke har det her på. Ej, det er rimelig chilleren. Det er sgu nogle timer siden sidst, jeg filmede her til vloggen. Mads og jeg vil lige gå udenfor Tivoli for at købe en ny telefon til mig. Jeg fik lige købt en iPhone. Så det er lækkert. Det har jeg fandme glædet mig til, fordi at jeg har haft den der Samsung-telefon, der fungerede ikke rigtigt for mig. Jeg kan mærke, at jeg havde nok haft iPhone alt for lang tid til, at jeg gad Samsung. Så det blev ligesom... Det blev. Og så... nu skal vi tilbage igen. Hen til Tivoli, sammen med alle de andre YouTuber igen. Hygger du, Mads? Jeg hygger pisse meget. Jeg er sammen med dig. Hej, hvor er jeg til møder? Ja, vi skal bare hygge nu. Ja, han har god mad. Kan I have det godt? Lige nu der sidder vi inde på Anders Fever Days på Rock Café, tror jeg, der hvor Hard Rock Café er. Skulle jeg sådan stå foran? Hvad så, mand? Ja. Frederik, kan I købe den mojo til 105 kroner? Mojito? Ja, mojito. Altså, vi har kun også sejler. Lød langsommere. Lige
Vi skal have noget spise, og vi skal have burger. Det bliver mega lækkert. Og så skal vi nok videre i byen, nogle af os på et tidspunkt. Ja, det bliver skide hyggeligt. Vi har rigtig hygget os herinde i København i Tivoli i dag. Det har været meget hyggeligt. Så jeg håber, I har hygget os med. Aften fortsætter lidt endnu. Men jeg skal lige huske, at vloggen også går op i morgen. Jeg ved ikke, om det er lidt forsinket, men vi gør det, så må jeg undskylde på forhånd. Vi ses. Næste klip. Burgers. Det er lækkert. Har du fundet os, hvad? Vil du ikke lige sige din danske YouTube-kanal? Den danske? Jamen, det er skidesvært at finde den, fordi jeg hedder Michael Williams, men jeg har byttet om på MW, hvis du søger på kanalen. Så det er Wicked Williams. det ser de igen, og så finder de en kanal, og så subscriber de, tror jeg. Sådan. Det synes jeg, de skal gøre. Michael, han har lige startet på dansk YouTube. Han har lavet 5 år. Han har lavet 1 video hver dag. Nu har han lavet en dansk kanal, så han kan være med i alle de dansktalendes samfund, kan man sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Community. Dansk sammenhold er det, vel? Ja, lige præcis. Det er mega fedt, mand. Ja. Yeah. Vi går ind og følger ham, og så har I det for mig. Kulde. Hvad sker der? Kommer ned og rulle på landet. Rock Café. Og jeg kan nøkke mig andre. Rock Bar, tror jeg. Rock Bar dengang. Royal Rock Bar. Jeg har lige spist noget lækkert mad. Sidder lige og får nogle drinks. Det er super lækkert. Vi skal snart videre, tror jeg. Fik arbejde i bilen. Jeg skulle lige til ingeniør. Hjemme til Anton og Albert. Så skal der ske noget sjovt, tror jeg. Skal jeg lykke i aften?